Okay, vi har idrætsudøvelse og identitetsdannelse. Hans er en ung fyr på 19 år. Tidligere har han spillet fodbold på eliteniveau, hvor han en gang om ugen har styrketrænet med holdet. Så har han så derfor minimal forståelse for styrketræning. Han er 1,86 høj og vejer 80 kg. Og han har et kondital på 56,25. Det har vi udregnet ved at tage hans liter O2 i minuttet ganget med 1000, så vi får milliliter i minuttet, og divideret det med hans vægt. Og så får vi så et kondital 56,25 milliliter O2 i minuttet. Ud fra hans fysiske data kan vi ud fra hans kondital, som er et mål for kroppens maksimale evne til at optage ilt, se at for en mand på 19 år, som har et kondital på 56,25, at det ligger mellem middel og højt. Hans kondital er dog irrelevant i forhold til hans vision om at begynde styrketræning og derved få en muskuløs krop. Da styrketræning er anaerobt, og man derved ikke behøver en særligt god iltomsætning, som kondital er et udtryk for. Da han har spillet fodbold på eliteniveau, må vi antage, at han har god disciplin over for sin træning, og derved kan presse sig selv. Da vi kender hans højde og vægt, kan vi udregne hans BMI. BMI betyder body mass index og udregnes ved at tage vægten i kilo divideret med højden i anden. Hans BMI får vi til 23,12, hvilket er inden for normalgrænsen, men dog i den højere ende. Det vil give ham en fordel, når han skal styrketræne, da det vil være nemmere for ham at opbygge muskelmasse, fordi han har noget at opbygge af i forhold til, hvis han har været spinkel i bygning. Vi får også bekræftet, at hans kondital er et godt kondital, fordi hans hvilepuls er på 53, som er en lav hvilepuls, og det betyder, at han har et stort og kraftigt hjerte, som kan pumpe blodet hurtigere og kraftigere rundt i kroppen. Hans tyngdepunktsløft, også kaldet springhøjden, er på 58 cm, hvilket ikke er synderligt højt, og han er derfor ikke særlig eksplosiv. Okay. Relevant træning for at opnå resultater. At dømme ud fra hans fysiologiske tilstand og oplysninger om, at han har prøvet styrketræning en gang om ugen, og lige er begyndt at træne intens med 2 venner, må vi antage, at han er i første fase af sin styrketræning, bortset fra at hans benmuskulatur som nærmere befinder sig i anden fase. Fase 1 er den grundlæggende stabiliserende styrketræning. Formålet med den grundlæggende styrketræning er at tilvænne muskel- og seneapparater til generelt større belastninger. Styrketræning bør gennemføres med maven og ryggens muskler. Inden videre bør kroppens store muskelgrupper i skulder- og brystregionen inddrages med benene som muskelgrupper. Det er ikke til at sige, hvad han præcist ønsker at træne, men vi kan formode, at det er hele kroppen. Det vigtigste for Hans er, at hans træningsintensitet bør ligge i området for 12-20 RM, det maksimale man kan løfte. For overkroppen, mens han med sine ben skal træne mere opbyggende styrketræning, som er til formål til at styrke muskelapparatet, skabe strukturelle forandringer samt stimulere nervesystemet, således at signaler om muskelsammentrækning hurtigt sker gennem centralnervebanerne og ud til perifere muskler. Her skal træningsintensiteten ligge på omkring 6-12 RM. Det ses på bilag 1, at størrelsen af den maksimale muskelstyrke efter 6-10 ugers træning primært vil afhænge af musklernes forøgede tværsnitsareal, altså musklens volumen. Hver enkelt træningssession vil forårsage mikroovrivninger af muskelfibrene samt producere signalstoffer, der stimulerer til muskelvækst, og efter ca. 2,5 måneders træning vil man kunne iagttage, at musklens tværsnitsareal er forøget og muskulaturens volumen udvides. Forøgelsen af tværsnitsarealet skyldes neurale perifere adaptioner, som at proteinsyntesen i muskelcellen stimuleres, hvorved mængden af myosin og aktin øges, og dermed muligheden for tværbrudannelse, som resulterer i, at musklen vil kunne præstere en øget maksimal kraftudvikling. Derudover vil tekniske færdigheder som koordinering af synergister og antagonister effektivisere muskelstyrken. Udover træning er det vigtigt, at Hans får tilpasset sin kost med træningen, således at han optager nok proteiner til, at proteinsynteserne kan foregå. Man vil gå ud fra, at hans daglige proteinbehov udgør det dobbelte af hans vægt i gram, altså ca. 160 gram dagligt. De neurale adaptioner færdigudvikles hurtigst, dernæst muskelstyrken og til sidst selve muskelvæksten, som er hans primære træningsmotiv. Som sagt sker den største og hurtigste udvikling inden for de første 10 uger,
af hans træningsforløb. Det vil sige, at han ved seriøs og intens træning med omtrent 3-5 træningspas ugentligt sagtens vil kunne opnå de udseendemæssige forandringer på 5 måneder, og dermed appellere mere til det modsatte køn som ønsket. Idrætten er organiseret i Danmark, og Hans skifter idræt. I dag er der rigtig mange forskellige udbydere af idræt. Trekantsmodellen er brugbar som ramme for overblik over, hvordan idrætten i Danmark er organiseret. Idrætten foregår i et felt mellem stat, marked og civilsamfund. Staten, markedet og civilsamfundet fungerer efter hver sin logik. I midten af trekanten har vi den organiserede idræt, som har haft rigtig meget støtte både økonomisk, men også politisk. Staten eller det offentlige fungerer på den måde inden for idrætten, at de udbyder idræt med et formål. Det kan være i form af idræt i skolerne, folkeoplysning eller sundhed. Den økonomiske sponsor for idrætten gennem den statslige del er f.eks. gennem støtte fra kommunerne. Markedet betyder, at idræt, der organiseres af den kommercielle sektor, har økonomisk udbytte som udgangspunkt. Kan der tjenes penge på konceptet, bliver det tilbudt, og giver det underskud, bliver nøglen drejet om. Private fitnesscentre er det bedste eksempel på, at man kan tjene penge på folks idrætsudøvelse. Det civile samfund eller idrættens uformelle sektor udgøres af mennesker, der ikke er organiseret i foreninger. Disse mennesker løber en tur i skoven, spiller fodbold med kammeraterne eller går en tur i svømmehallen. Her dyrker man altså idræt, når man har tid og lyst. Den frivillige sektor er zonen i midten af trekanten. Dette er foreningerne mellem stat, marked og civilsamfund. Foreningerne er ikke offentlige i forhold til staten. I det senmoderne samfund er man generelt blevet mere individorienteret. Vi har forladt det traditionelle samfund, hvor man var tæt knyttet til hinanden. Mange oplever en stigende grad af selv at skulle skabe rammerne for ens eget liv. Individet står selv for at forme sit eget liv i det senmoderne samfund. Denne formbarhed møder Hans. Han oplever et behov for at tiltrække det modsatte køn, og han ved, at han kan gøre det ved hjælp af en trænet krop, da det er tidens meget eftertragtede modeideal. Derfor vælger han at gå ned i fitnesscenteret for derved at forme kroppen på en bestemt måde. Det sker, fordi han gerne vil opleve en subjektivisering. Han vil gerne opnå anerkendelse og bekræftelse i form af likes og positive kommentarer på Facebook og Instagram, som i sidste ende fortæller ham, om han er på rette vej. I det senmoderne samfund kan det være svært for det unge menneske at vide, om man er på rette vej. Der er mange muligheder og ikke mindst valg, som man selv skal træffe. Ved hjælp af de sociale medier kan individet få svar på, om det er på rette spor via anerkendelse. Det er derfor tidstypisk i det senmoderne samfund at vælge den kommercielle idræt, da den henvender sig til en bred målgruppe, hvor der i højere grad bliver lagt vægt på det enkelte individ. Det er uforpligtende at dyrke kommerciel idræt. Man kan komme og gå, som man selv lyster, og er derfor fleksibel i forhold til at strukturere ens hverdag. Fitnesskulturen er præget af mere udseendsmæssige træningsmotiver, hvor man træner for at opnå modens muskuløse, slanke og fitte kropsidealer. Hvorimod man i foreningsregi går mere op i fællesskabet og legen ved idrætsudøvelsen.